luksus. Jeg sagde, hey, jeg har det luksus. Ja. Hej Christoffer. Hej Rikke. Og velkommen til mit hotel. Tak skal du have. Jeg hedder Christoffer, jeg er 22 år, og jeg kommer fra Roskilde. Jeg plejer tit at kunne spille på mit udseende, og det plejer at give gevinst. Og hvis ikke det skulle gøre det, jamen så plejer mine talegaver at være i orden til at kunne forføre selv den sværeste. Hej. Okay. Christoffer. Hej Kenneth. Hej. Jeg hedder Kenneth. Jeg er 28 år gammel. Bor i Randers. Jeg er selvstændig. Jeg har et gulvfirma. Nu siger du Kage. Kenneth, er det fordi du hellere vil kaldes Kage? Ja, jeg hedder rigtig Kenneth, men kalder mig kun for Kage. Okay, hvorfor? Jeg er kæmpe Nick og Jay-fan, og så er der Nick og Jay, og så er der Kage. Ja. Nick og Jay, de er de største, fordi at, de gør alt, hvad de kan for at ikke passe ind. Og det samme, det gør jeg egentlig også.